på vores lille rundtur, der er vi så kommet til Præstø Havn, og der er jo rigtig hyggeligt og med springvand og det hele, og det er jo rigtig festligt, hvis man sejler ind her. Sådan var det nok ikke i 1853, da kongen han skulle på rundtur rundt i landet. Faktisk så nåede han aldrig til Præstø, så her har vi igen et af de steder, ligesom i Vordingborg, som er sekundært i forhold til, men som alligevel har lidt betydning. Og hvorfor har jeg så det? Jo, fordi at Peder Hansen, da han bliver afskediget i forsikrings... de har sådan en forsikring, brandforsikringsselskab, som de har oprettet for at sikre bønderne lidt også. Der bliver han afskediget med 2 års løn. Og da han gør det, der bliver han så formand for festkomiteen her på Præstø, hvor det er meningen, at det er ham, der skal tage imod Frederik den 7., når han ankommer her til Præstø. Desværre sker der jo det, at Peder Hansen, han er åbenbart det rygtes, at han er formand for festkomiteen der, og derfor skal tage imod Frederik den 7., så Frederik den 7., han lægger ruten om. Og det, der er lidt ærgerligt ved det, det er, det, der, som Peder Hansen han hele tiden har kæmpet for, det er jo bøndernes rettigheder. Og i den forbindelse, der er han blevet brugt til at skaffe flere medlemmer til det parti, der opstår, nemlig Bondevennerne. Men de holder ham simpelthen udenfor. Og det, jeg vælger at fortolke det sådan, at det, at Frederik den 7., han så ikke kommer ind her til Præstø, det er en tilkendegivelse af, at han var så ilde set, selvom det faktisk var ham, der lavede alt forarbejdet, selvfølgelig sammen med Rasmus Sørensen, til at vi kunne få grundloven. Han blev simpelthen kuglet ud, og han måtte kæmpe for sin stemmeret. Det var sådan, at på grund af sagen der, som jeg fortalte om i Vordingborg, så får han faktisk først lov at få sin stemmeret året efter her, ikke i 1853, men i 1854, og faktisk så dør han året efter igen, så han når aldrig at stille op.